Hej og velkommen til Meyers Corner. I dag der skal vi tage en tur udenfor. Så kom vi en tur til Tyskland, så vi skal da lige ind og have handlet lidt i Lidl. Derefter der skal vi da en tur over i Sky. Så er vi tilbage igen i studiet. Så en tur i Tyskland, det var det blev til i dag. Og handle en lille smule ind, så køleskabet ikke havde så meget ekko. Jeg synes, der var en lille ting, jeg fandt. Mentos, der er Freshmaker. Der fandt jeg en Mentos. Pop-ins. Sour flavor. En pakke Mentos, som jeg umiddelbart ikke lige har set før. Det minder som noget, der er taget direkte ud af 90'erne. Synes jeg i hvert fald. Men lad os da lige prøve at se, hvordan de er. Der lige åbner sig. En gul Mentos. Den gule, det er lime flavor. Så lad os da lige se. Meget syrlig. Det er lime. Nu er lime jo meget kendt for at være syrlig. Så det er den i hvert fald også. Men selvom vi kan fiske en af de andre farver. Den grønne, det er apple flavor. Så lad os da lige se, hvad det er. Smager æble. Det er sådan en meget frisk eller tidlig plukket æble. Den er i hvert fald lidt bedre end lemon eller lime. Hvad har vi ellers? Vi har en blå. Blueberry flavor. Den smager af blueberry. Blåbær. Den er knap så syrlig. Den er mere neutral end de andre. Hvad mangler vi nu? Vi mangler appelsin. Orange flavor. Vi ser, om vi kan finde nogen.
har jeg lige her. Orange. The orange flavor. Appelsin. Appelsin. Det smager af appelsin. Så har de så smart. Der oven i købet her bagpå. Der sidder. Et klister. Som man kan. Hvis ellers man formår det. Ja. Så tape den sammen. Sådan. Ja. Så. Og bare lige for at sige det. Denne afsnit her er ikke sponsoreret af Mentos. Eller Monster for den sags skyld. I bund og grund vil jeg bare lave en lille reminder. Til at i morgen. Mandag den 1. april. Det er jo lidt lang tid siden, det ved I godt, ikke? En hel måned. I morgen, mandag den 1. maj, der er det jo, at jeg udløjer Mafia 3 Deluxe Edition til PC. Den indeholder også en Season Pass, hvis det er, I gerne vil have det at vide. Og en t-shirt fra Mafia. Alt I skal gøre, det er lige at gå ind og se på klippet her. Og så være med i udløjningen af t-shirten i morgen. Så husk at se med, når jeg laver et lille klip i morgen, hvor jeg viser, hvem der får t-shirten. Frem for det, så må I have en fantastisk god dag. Vi ses derude. Hej. We'll be right back.